Som ikke langgrunn sier til å komme ut av Vesturland. Det skal ikke være 100%. Men da det var livet, så skulle jeg minst jeg her ved Berge, og så skulle han bo i Vesturland. Og om jeg ikke gjør det selv, så gjør det han da. Jeg kan minnes bare et som han øysene sier, til at han helst ikke øyler nek til sjølvan løgmann som tar er Peter Mordam. Han sier han var virkelig gauur i ravun og gauur av tåsavi og hei en forferdelig nekva vitan om alt som skulle tilta og en bater skulle bytjas. Så efterhånden så blev Vesturland Lio byggt. Det blev så løys at vi færast det 25. april 1974. Vi er ferdig hjem, og jeg er hjemme. Og det var så længe siden i gamle dage, at der var ikke telefon i husene. Der var en radio- eller telefonstød, så kom han, hvor støyen var, og siger, at der var telefon til Tanna Tanna. Og han kom så, at der var telefon til Møn, og så får jeg her. Og snakker her. Der var det, som jeg siger, appetøj. At han er mindst af mig af, Berg, til skal bo i Vesturland. Her har vi farger. Ja. Her. Ja. Ja. Og så fører vi til Newfoundlands og var i 1. mars i henta veien. Sur om Newfoundland. Vester til Nova Scotia. Vester om Halifax. Her rønte vi. Sur var Boston. Og så vi var efter enda med Sable Island. Lyd ligger her. Etter her området, etter hvert området som vi rønte etter hjemme og vi gjør det mest. Det var fra mars til mars, april, mai og juni. Ja. 4 måneder, cirka 4 måneder. 4 måneder. Ja. Så får vi det hjemmefra. Fra ferien av. I gjorde til Kap Farvel. Og så var vi helt nord med disco. Når Gottorp var gjerne. Når han for Gottorp og når var disco her. Jeg snumraner og rønte vi etter vi Laksakatten. Jeg stod og vinteren hukte jeg for å gå til Nødsjøfjør, utkjøpt Nødsjøfjør, og Michael la sovne. Og jeg spår og sent satt i, så jeg skulle det ble tømt. Det var så sjus for jeg sovne. Men det råkner vi ikke ved at han skulle dødja først. Det ble virkelig snedet. Alltså jag minns inte akkurat i detaljen, men det får da sagt at turen ta minnes det vel at jeg gikk i kjallaren og jeg helt av virka som det tømte kjallaren. Han var alltid råkast i kjallaren og gjør det forskjelligt. Alt det der får også, så var vi tilbake alltid vi. Og
Minnes det var nok så tømt der for oss det. Annars minnes jeg ikke noe såleis. Jeg var bare 13 år da jeg får. Han var 43 da han døg på Vesturland, jeg var 13. Maiken var ikke kommet i land. Da sier han ved Maiken, ansa nu efter mamma og pappa. Og botjan, ja. Hur sier han til? Her var han følt nær. Eller kvært. Og som jeg sa, at det skal huske, hvor jeg var strømme. Hvor kunne han ikke? Men vi var så nær knytt, siger man. Maiken faldt så i land, og så siger han, jamen så løser vi bare. Nej, så siger han, hilser på mig, så siger han, du løser, og du falder fra kaj. Det plejer ikke at være der normalt. Så siger jeg, skal du ikke falde fra kaj? Nej. Du løser og falder fra kaj. Og så får han ind og får i kammeret, der tog den nat. Og så har han så ikke fået en fløjtetrymat eller noget. Og vi får så til Grønland, som sagt, og vi fisker jo. Så var det tøj, at det var koldt, og der var frost, og der var alt is, så var begyndt at komme af tøj. Og hvor han så siger, at jeg kommer af brønden og skulle løse af. Så døde der, siger der ved så. Det var koldt, siger han. Jeg er færdig for at æte, altså. Ja, siger han, og han får så om at få sig æte. Så gik der løt, kom han op ad. Forbi koldt, siger han så. Så ja, siger jeg, færdig i kottjene ved og få den sødan blond. Ja, det gør det. Så får han ind. De stod efter han kom han efter. Så siger jeg, nu. Nej, så kan han sikkert det. Han havde de skott i kroppen. Han er ilt. Og så var det kommet så længe, at jeg skulle skrive i logbogen, altså vi skulle holde og alt det forskellige, som vi skulle skrive for det. Der bog, som man siger. Nu kommer man efter. Der er så bare i underbukser og undertrøtje og kyst. Der var tømmet udad. Nej, han havde så rævligt ilt i kroppen, sagde han. Og kaldt det. Og der er det, jeg siger, sæt dig her. Vi han. Så vi skal holde, så skal jeg komme efter. Han gik ind i bestikrummet. Og korsbordet var her. Han får ikke hovedet op. Men det får så krøjst han så meget op, at det sutter, for hørt det indenom, og sutter, altså han ligger at dusche her. Der var jeg så vel til klande, så jeg fik krøjt mig ind i midten, korsbordet og hovedet, og man står op på bordet der så ind. For så tiger han sin her, og får han holder center långt væk fra hovedet, så får han op. Men altså, egen er sprungt, det så jeg på den vejen. Der var ikke puts eller nærke, og da du slutter på pillerne, det er sprungt, så der ikke. Jeg sprang så ud, og Orman, så møder I kokken, og en af mændene var på dækket. Møder kokken, så siger, hvad er det? Andre møgster med han. Nej, han var akkurat færdig med maskinummer, siger. Jeg håber så hovedet i maskinummer. Så stænder han bøjnen ned der første dækket ned rundt der. Jeg tager sådan en skiftlig, og knaller ned ved sådan af med hans kvak ved. Og så, du må da, jeg tager den, han kommer, at det skal være her der nu. Han kom så, han så jeg får det op efter det. Han kom så i reven om op i fuldt drøn. Og der kommer op her, så siger der ved at så får vi ind i bestilt med hug det her, så. Og nej, han sagde der samme, at der hæver den til løb.
Jag var så känner det kommer att se att det var så gjort. Men det förstod på en som inne att här var och det måste att han måste få lock. Det stod Alfred och Solkert och Svanhild och prästen vet du. Michael Loker där inne. Så det förstod att hon var. Jag ser på en av dess nu som jag där. Och så att säga att det är som jag. Då kom det att gå framåt. Da tänkte jag kon öjligt. Jag minns det ringde så till Svanhild. Spår om det var Svanhild jag som var här. Jo, det har varit. Då jag var smörn 20, 11 och 13. Då jag var så liten. Och jag kan vara äldre. På apten för kyrsten genere. Det var jävla folk fyllt honom. Det var färdliga folk. Han var så välkänd. Hvis du ser så Rappason som jag så inte öppna på henne. Det kände han kände så öjliga folk. Det kommer öjla dott vi, alltså. Man tar en så unge människor som man framför sin och öjer sin båt och driver sin båt att han knappt ligger det. Det kommer som en chock. Jag tror inte det var för det tar över väck så på Grönland där. Det är just det tittar på en av en tutorsson som var Jakob, va? Det slår Lucas som snäck. Och det kan inte ut från att vi tar se upp till en eisne tog i bäg Sonja och Jens som skipare. Och så själva reisen som showmävare, bara maskinmästare. Så näka mamma säger över hur så är. Inte ta vägen till allt. Men så tar du upplevst 3-4 år. Som jingle tackar. Ja, det gör det nu igen. Ta också en nu har vi ekos överleva. Pappa min. Det gör det passar. Blev äldre än han. Ja, han blev bara 3-4 år. Gott 3-4 år. Du har vänt här. Ja. Det är också ungefär, ja. Det kan jag läsa själv. Ja. Därför har jag filmat dem då. Ja. Du skriver på Paula, ja. och läs upp. Så tänker jag bara ner. Henta sig hej skipar när järnen i lumman med en tarokust att gummibatte av Norrhavn från omlag klockan 6 om morgonen den 16 oktober 2023 till det var bjärgajer den 18 klockan 22:13. 2 dag. Han är väl glad att se till oss. Så att säga.